de mennesker, som jeg forelsker mig i, det er folk, der er sjove og søde og nysgerrige. Og jeg forelsker mig absolut ikke i et bestemt køn eller en bestemt seksualitet. Og jeg håber også, at for fremtiden, at vi kan være en smule mere åbne og mødekommende og omfavne, at alle ligesom er tiltrukket af forskellige ting.